Mit navn er Claus Holm. Jeg er kommerciel direktør i SEF. Og man kan sige, at årsagen til, at vi står her i dag, og at fonden har valgt at være med til at donere 1 million kroner til blandt andet biodiversitetsaktiviteter i forbindelse med den nye arena, det hænger jo sammen med, at vi er en erhvervsdrivende fond med et formål om at være med til at modvirke klimaforandringer. Og noget af det, vi har valgt at gøre i den her sammenhæng, det er jo dels at være med til at plante det her flotte område, som det bliver her på et tidspunkt i forhold til biodiversitet. Så er det også at opstille solceller på taget, og lige om lidt også at forberede til, at man også kan få ladet sin bil op, når man er til kamp i eksempelvis GOG eller Rabbit. Der er efterhånden en del virksomheder, som jo er begyndt at kigge på deres værdiskabelse på andet end blot økonomi, og der har vi jo klimakrisen, som jo er noget af det, man har fået øje på, og vi er jo i energibranchen, så vi er jo med til sådan at drive den her strukturelle grønne omstilling, hvor vi i stigende grad får mere og mere vedvarende produktion og også elektrificerer hele samfundet. Og så ligger der jo altså bare på kanten af det er jo en anden krise, der handler om biodiversitet, hvor op mod 1800 arter jo er ved at uddø, og hvis ikke man synes, at det i sig selv giver mening at have en divers natur, så er det jo altså bare noget af det, der kan risikere at spille virkelig hårdt ind på både fødevareproduktion, medicinproduktion og hele kystområdet og livet i havet. Så det er jo en krise, som kan være svært at få hænderne omkring, men som jo er mindst lige så alvorlig som klimakrisen. Og derfor ser vi jo også, at det er et af de områder, vi kan være med til at skabe værdi. Det at lave et område her, som jo i sig selv gør en forskel, så vil vi jo samtidig også gerne benytte os af, at det her det er et område og en arena, hvor rigtig, rigtig mange mennesker får deres dels daglige gang, men også kommer til forskellige typer arrangementer. Og noget af det, vi jo lever af i hverdagen, det er jo at gøre vores kunder, vores omgivelser opmærksom på, hvordan kan de bidrage. Og det kan vi jo blandt andet gøre ved at vise vejen med sådan et område som det her, og hjælpe kunderne til også via deres elprodukter og den slags ting, og også være med til at gøre en forskel hjemme i deres egen husstand.